Hvad er det, du laver? En regnbue. En regnbue? Og for så Ja. der. Sådan her. Hvor har du tegnet traktoren hen? Der. Ja. Så har jeg Og der var, hvad var der på den? Var det på traktoren? en graver, sådan en. Okay. Mm. Må jeg låne den? Nej, jeg tager film med dig, fordi jeg vil se dig, hvad den du tegner. Så tager jeg billedet af dig. Mhm. Så. Mm. Så. Hvorfor er det? Nej, ikke lige nu. Jeg skal se dig tegne. Hvad tegner du nu? Så. Så er jeg færdig. Er du færdig? Ja, jeg tager billedet på dig. Nu må du gerne. Nu.